Ja, og jeg vil så gå i gang med opgave 4. Og den lyder således i A, at man skal tegne en sumkurve over aldersfordelingen og bestemme kvartilsættet. Og eftersom vi skal tegne en sumkurve, skal vi gøre brug af et vindue med lister og regneark i. Jeg indsætter alderen som vores interval til at starte med. Efterfølgende vil jeg også gerne lige sætte enden på mit interval, så det gør jeg heroppe. Og så vil jeg så indsætte frekvensen, der er vores procenttal, som vi allerede har fået oplyst. Nu hvor jeg har indsat frekvensen, indsætter jeg forresten også lige enden. Det næste jeg så gerne vil gøre, det er at jeg gerne vil finde den kumulative frekvens. Og for at finde den kumulative frekvens, skal jeg bruge den ved at udregne kumulativ sum slash frekvens. Og det kan vi så se, at jeg har fået sat ind nu her. Og nu hvor jeg har tegnet den kumulative frekvens, laver jeg et vindue, som jeg laver til et grafvindue. Eller det passer ikke rigtigt, for det har jeg allerede lavet. Jeg sletter også lige det her, for det er lige lidt for langt. Ja. I min grafvindue vil jeg gerne indsætte et punktplot, hvor min x-værdi er inde, og min y-værdi er min kumulative frekvens. Jeg har forresten også glemt, at jeg vil tegne et linjestykke mellem mine punkter for at tegne sumkurven. Der skal være ret linjestykker mellem intervallerne, fordi jeg antager, at observationerne er fordelt mellem intervaller. Og det er så det, jeg har fået gjort nede i højre hjørne nu i min graf. Jeg har lige glemt at fortælle, at eftersom at den kumulative frekvens er den sammenlagte procent og indsat som y-værdien i mit punktplot, har jeg fundet kvartilsættene ved at indsætte mine tre funktioner. Og det er de her tre funktioner hernede, som jeg har glemt at forklare om. Jeg har så kaldt dem f af x af 1, f af x af 2 og f af 3. Og for man kan sige at finde første kvartil, har jeg sat mit f af x af 1 er lige 25. For at finde medianen, f af x af 2 er lige 50. Og for at finde tredje kvartil har jeg sat f af x er lige 75. Bevæger mig over i B, som lyder, hvor mange procent af Folketingets medlemmer er mellem 57 og 67 år. Ja. Og man kan sige, at jeg kan se ud fra de oplyste værdier, at alderen 55 til 60 befinder sig i det tredje sidste interval. Derfor vil jeg gerne sætte et punkt inden for det interval i min sumkurve. Jeg sætter nu et punkt i tredje sidste interval, og vil derefter rette min x-værdi til 57. Og y-værdien det er som en procent, og herudfra kan jeg se, at der er 81,7%, der er 57 eller under. Jeg kan også se, at alderen 67 det er i vores sidste interval, og derfor sætter jeg også et punkt her og retter min x-værdi til 67. Og nu hvor jeg så har sat det, kan jeg se, at de 97,6%, eller der er 97,6%, der er 67 år eller under. Og nu da jeg kender begge procenter, så trækker jeg bare de to fra hinanden, for at finde det procenttal, der findes imellem. Så vi sætter det op. Altså er de her 15,9 af Folketingets medlemmer imellem 57 og 67 år gamle.